Velkommen til Synshandicappedes teknik, tips og anmeldelser. Abonner på kanalen og aktiver notifikationer, så du kan gå glip af fremtidige videoer. Ønsker du også at have mere kontrol over dine app-ikoner på din hjemmeskærm, på din iPad eller iPhone, så kan det sagtens lade sig gøre. Det har kunnet lade sig gøre i mange, mange år på Android med tredjeparts launchers, men dette tip omhandler din iOS og iPadOS-enhed. Det første, som er det vigtigste, er, at du henter appen genveje i App Store. Måske har I hørt om den på engelsk ved navnet Siri Shortcuts. Når appen er hentet, så skal den åbnes. Nu gør jeg det via Spotlight. Det kan gøres også ved, at I bare finder appen og åbner den, eller I kan bede Siri at åbne genveje. Bedste søgeresultat. Genvej. Tekstfelt. Redigere. Søg. Indsætningsmærke i starten. I. Forslag. Bedste søgeresultat. Genvej. Skjul indholds oversigt. Knap. Indtast. Søgetekst. Så skal I finde opret genvej-knappen. Opret genvej. Knap. Aktiver I. Opret genvej. Mine genvej. Nu skal I finde søgefelt. Fortryd. Gentag. Ny gen. Oplyst. Del. Utydeligt. Start genvej. Utydeligt. Søg efter apps og handlinger. Søgefelt. Det har vi her. Og det aktiverer du. Og nu skriver du åben app. Åben. Og så flytter du fokus hen på rotoren hen på overskrifter og svirper ned til du rammer handlinger. Apps, overskrift, handlinger, overskrift. Og så svirper du mod højre til du møder åben app. Åben app på Apple TV, knap, overskrift, mere info, knap. Åben app, knap, overskrift. Den har du her, så den handlinger tilgængelige. På. Åben app. Nu flytter du fokus ned i bunden af skærmen. Tastatur, knap, sæt ind, gentag, fortryd, instrukser, åben app. Handlinger når du står på den her, så svirper du ned med en finger til den siger rediger. Rediger app. Ja, trykker du. Annuller knap. Nu skal du så finde den app, du gerne vil ændre ikonet på hjemmeskærmen op til. Vælg app, overs, søg efter apps, søg, indtast, søgetekst. I mit tilfælde vil jeg gerne have det i arkiver. Adblock plus, indtast, søgetekst, arkiver. Så den trykker. Instrukser, åben app, mine genvej, knap, indtast, søgetekst. Oplysninger, knap. Og nu skal du finde den, der hedder oplysninger. Tryk oplysninger, den. Overskrift. Genvejens navn, tekstfelt. Nu skal genvejen have et navn. Indsætningsmærk. Det er i forhold til, når du skal åbne den med Siri og din stemme. Og da det er arkiver, kan du jo kalde den arkiver. Du kan også gøre, som jeg gør, og skrive åben. Åben. Finder. Finder. F. F. Stort F. Yes. Oplysninger, overskrift. Nu kommer det sjove, hvor du skal ind og personligt gøre den, så du kan finde den, der hedder symbolvælger. Indtast søgetekst. Symbolvælger, knap. Og tryk på den. Indtast søgetekst. Orange, knap, valgt. Nu ved jeg, at som standard at der er valgt herinde, er der jo to muligheder, der hedder farver og glyffer. Farver, det er baggrundsfarven, og glyffer, det er det her symbol, den skal vise. Nu har jeg lige valgt, den skal være orange. Redigeringsværktøj til genvej symbol. Indtast søgetekst. Eksempel på symbol, valgt glyf, knap, 2 af 2. Glyf, den trykker du på, når du valgte farve. Valgt, glyf, indtast, søgetekst. Herinde er der et hav af muligheder af forskellige ikoner, du kan vælge. Nu vil jeg gerne have det en harddisk, så nu søger jeg efter harddisk. Og så venter vi lige. Harddisk, knap. Står vi på nu, her aktiverer vi det. Valgt, harddisk. Nu er den valgt, så skal vi til toppen igen. Redigeringsværk, OK, knap. Inden vi trykker OK, kan du lige flytte fokus en enkelt gang mere mod højre, for at høre, om det er det rigtige, der er valgt, både med farve og glyffen. Eksempel på symbol, harddisk lyf, orange baggrundsfarve, billede, mere indhold tilgængeligt, AX Green with White Text. Symbolet er en harddisk, og baggrundsfarven er en er orange. OK, knap. Det trykker vi OK til. OK. Oplysninger, overskrift. Nu genvejen fået et navn, og den har fået et ikon og en baggrundsfarve. Indtast søgetekst. Nu vil jeg gerne føje det her ikon til min appskærm. Føj til hjemmeskærm, knap. Ja, hjemmeskærm. Der føjes et typ, ny genvej, tekstfelt. Tekstfelt, rigtig ny genvej. Så skal vi finde her, hvor den så sagde ny genvej, og så give den et navn. Den skal jo bare så simpelt hedde Finder, og det er grund til, at jeg kalder det Finder, det er fordi, jeg bryder mig ikke om navnet arkiver, så min personlige præference er, at jeg godt kan lide ordet Finder. Annuller, knap, tilføj, knap. Og når det er gjort, så trykker du tilføj. Tilføj. Føjet til hjemmeskærm. Og så ligger den allerede på hjemmeskærm. Oplysninger, overskrift, oplysninger, ting, oplysninger, overskrift. Jeg gerne vil gøre for at gøre det nemt. Indtast søgetekst. Vis på siden til delinger. Off. For andre at finde den her, det er at finde den her, der hedder vis på siden til delinger. Den er slået fra som standard, nu trykker jeg til. Vis på siden til delinger. Til. Så nu kan I søge efter den her oplysninger inde i genveje app. OK, knap. Søgefelt. Nu kommer vi på side 2 af hjemmeskærmen og ser. Log, face, side 2 af 2. Finder. Den ligger så her. Når jeg trykker på den nu. Afvikler genvej. Genvej færdig. Samsung Galaxy for arkiver. Skjul indholdsoversigt. Knap. Her åbner den simpelthen så
mere, skjul indholdsoversigt, knap, mere, app, vis et TSC, og ny mappe, liste, vælg, Google, Google Drive, vis et TSC, ny mappe, knap, Google Drive, knappen tilbage, Google Drive, knappen tilbage. Min arkiver app op, som nu hedder Finder, men hedder stadigvæk arkiver, det er kun en genvej til at kunne åbne arkiver, jeg har lavet. Dock, Apple Music. Nede i min dock, der har jeg alle mine apps til at være genvejsikoner, i stedet for at være det originale, undtagen Facebook, Gmail og YouTube er originale. Apple Music, som egentlig bare hedder musik, på en iOS og iPadOS enhed, har jeg simpelthen valgt at omdøbe til at hedde, som vi hørte. Apple Music. Og alle baggrundsfarverne, hvordan jeg ændrer her i docken, de er marineblå i baggrunden, og på Apple Music har jeg valgt, at det er AirPods Pro, som er ikonet, da jeg hører musik rigtig meget med headset på, og da jeg selv har et AirPods Pro par, så skulle det jo være dem. Når jeg trykker her, afvikler genvej færdig, mini-opspiller, gen musik, redigér, knap, så åbner den musik, og det synes jeg er kontrolcenter, tale fra, er rigtig smart. Giv videoen et like, hvis du synes det her det var et godt tip, og smid mig gerne en kommentar, hvis du synes du har noget eventuelt at tilføje med. Hæng på, så vi ses i næste video. Peace.